Ja. Må du klage over det, hvis nogen af dem er for tykke? Og der kørte vi allerede begyndt med en del af teknologi også med. Så der var vi begyndt at kigge på nogle af de her ting med madspil. Og så har vi så haft så fint travlt et år, men så tænkte vi, nu er vi klar, men nu vil vi godt gøre det. Hvad skal man sige, går et skridt længere, og vi kunne spille, eller hvad skal man sige, svare endnu mere. Og det var sådan set, det jeg var i gang med, så havde jeg sat en tovholder på Per, en af mine kokker, hvor jeg var i gang med at finde et kursus til ham, og så ringte til Agrotech, og spurgte dem, om de havde kursus, og sagde, nej, det havde de ikke, men de havde et helt program til mig, hvis jeg var interesseret. Og det forklarede de så lidt om, og så sagde jeg, ja, det tror vi siger ja tak til. Det er så det, vi er i gang med. Så nu er vi i gang med at veje tingene op her, det gør vi så i de første 3 uger. Og så efter 3 uger, så går vi så sådan set i gang med det rigtige madspil. Og i dag, der holder vi så et lille workshop her med dem, hvor alle mine madvarer, de kommer, hvor vi sidder en 3 timer der. Og så skal vi så finde ud af sammen med Agrotech, hvordan vi gør det. Til med Sabrede Bro, hvor vi har vores store kantine, og så var meget spild der. Og spildet, det bliver så regnet ud. I Bred Bro, så det er altså det her ligesom, men altså det vi plotter ind her, det kan de jo så se, og så kan de se, hvor meget. Så de samler det simpelthen nu, for at se, hvor meget de smider? Ja. Så altså de der 2,7, det er så ud af de 28? Nej, det er ud af 7. Det er ud af 7? Ja. Hold da. Men de plejer tit op at være fredag. Der er det sådan lidt svært for os nogle gange at vide, hvor mange der spiser, hvor mange der tager tidligere hjem. Men det er så salat, og så har vi så delt op i bageri, og så for eksempel det varme til Bred Bro, det hedder det 35,880 kilo, ikke? Og så har Anne-Grethe lavet en med koldryk. Må du klage over det, hvis nogen af dem er for tykke? Ja. Det synes jeg også, det er mere og mere indpas. Ja, det kan man se rundt om hovedet. Ja, det er blevet en rigtig moderne, ikke? Ja. Og så bliver det lidt mere sådan. Ja. Og vi har ikke store spild, altså, så, hvis man... Kun til vores file og til platte også. Men vi kan... Bilen er ikke stor nok, og det er 245 mand, der skal have noget at spise op i Bred Bro. Hvis vi kørte det sådan, vi går op til Bred Bro, så ville det hele væk fra hinanden. Men vi gør det hernede til vores fine gæster, eller vores eksterne gæster og så videre, ikke? Og der kan vi virkelig mærke, at vi sparer rigtig meget mad der. Det gør det i de små portioner. Så du skal have dem til at lave nogle æggebakker, der passer til dem der? Ja, det er lige før, som vi er ude fra Hartmann. De er jo lige herude, de er, så det er rigtigt. Men det er jo det, du mangler, ikke? Ja. Køb mindre tallerkener op til Bred Bro og sådan noget, ikke? Men ja, det får vi at se. Det er jo den workshop, vi skal i gang med her senere i dag. Det er interessant at få det her store køkken med i madspecialjagten. Jamen det er det jo, fordi Henning han laver mad til rigtig mange mennesker. Det giver jo potentiale for at arbejde med rigtig meget spild, sådan så vi kan få en reduktion i den her enormt mængde madspild, som er i Danmark. Hvor mange laver du mad til? Vi har 345 mand, som vi laver mad til, når vi ikke har noget at lave. Og så kommer det ellers alt andet, selskab og møder og eksterne og interne møder osv. og gæster. Så... Hvad tror du kan hente med den her assistance? Ja, vi håber det. Jeg ved, at vi har arbejdet lidt med det, ikke også? Så jeg ved ikke, om vi kan mellem 30-50% af vores madspil regne med. Er det realistisk? Ja, det er det faktisk. Med de projekter, som vi har kørt hed til, så har det vist sig, at vi har ligget på en besparelse et sted mellem 30-50%, som Henning siger. Så det er muligt. Og hvad er det, der gør forskellen, at man kan komme op i så meget? Altså, er det nogle ting, der ligger lige for? Først og fremmest handler det jo om at have fokus på det. Først og fremmest handler det jo om, at man bliver bevidst om, hvad det er, man gør hver eneste dag, når man arbejder. Vi hjælper køkkenerne til at omdanne det her lidt fluffy begreb madspild. Det er vi med til at gøre til helt konkrete handlinger. Vi er med til at gøre det til kroner og øre, så
sådan så det bliver tydeligt for køkkenet, hvad det er, de egentlig kan spare ved at komme i gang med sådan noget. Så på den måde konkretiserer vi madspild for det enkelte køkken. Kan du så ikke lige konkretisere det med salaten over? Hvor blev hun af? Og hvor meget smider vi ud, og at vi så giver køkkenerne mulighed for at notere, hvad var det, der skete? Var det fordi, at der var der en ovn, der brød ned, eller var det fordi, der var mange gæster, som ikke kom, som vi ikke havde lavet mad til? Og at vi kan dokumentere, hvorfor det er, vi gør, som vi gør, gør det nemmere for os i fremtiden at ændre vores handlinger og ændre vores adfærd. Og det er ikke kun i dag og nu, men jo også noget, som Henning kan bruge, når vi ikke er her som madspecialer. Så på den måde er madspecialerne jo også hjælp til selvhjælp på en længere bane. Så det er bevidsthed og så nogle værktøjer? Ja. Ja, og Henning og mig. Fordi uden hinanden, så var vi ikke kommet så langt. Henning, som madspecialer, så inviterer Henning mig ind på sit revir. Han inviterer mig ind på sin jagtmarker. Og sammen går vi så på jagt efter byttet. Og jeg hjælper så Henning med mine metoder til at få nedlagt byttet. Så på den måde er det et rigtig fint og frugtbart samarbejde.